Hvad vil du helst spille? Lasse Vestergaard Edition. Roblox eller Fortnite? Ja! Ja, tak. Fortnite. Fortnite eller CSGO? Fortnite. Fortnite eller GTA? Så meget GTA spiller jeg ikke. GTA San Andreas. GTA vinder. GTA eller Minecraft? GTA. GTA igen? Ja, ja. GTA eller Slope? Slope. Let's go! Klassiker. Okay, den sidste. Slope eller Overwatch? Overwatch. Altså, Overwatch er dit yndlingsspil. Death comes. Die, die, die.